Ja, så jeg vil lige tage rejse mig op. Ja, mit navn er, som sagt, Steffen Kjær Johansen. Jeg stiller op for Venstre for første gang til borgerrepræsentationen. Jeg er jyde. Det er jo mange af os, der er derovre. Jeg har boet i København, lad os bare sige området, siden 1992. Det er jo fordi, vi startede noget uddannelse herovre, og siden da har jeg gjort en Ph.D. i fysik færdig, og jeg har gjort en Ph.D. i finansiering færdig. I dag er jeg gift og driver et selvstændigt konsulentbureau inden for sådan noget videnskabelig programmering, lad os kalde det det. Min indgang til politik, det har jo været klima- og miljøspørgsmål selvfølgelig, og jeg har været aktiv i et par år efterhånden. Men det er jo gået op for mig sådan rigtig meget, at der jo er mange andre områder, der trænger til en intelligent opstramning. Og i Københavns Kommune, der er børne- og ungeområdet jo i hvert fald et af de her områder. Helt konkret, så står Venstre jo hårdt på, at vi skal have pasningsgarantien tilbage. Den skal tilbage, men den skal tilbage med fleksibilitet påtrykt, om man så må sige. Vi mener, at det kan godt være, at der sådan helt fundamentalt er en eller anden diskussion om, hvorvidt børnefamilier eller institutioner har den her opdragende rolle. Men faktum er, der er rigtig mange familier, der er dybt afhængige af de her institutioner. Og selvfølgelig skal de være fleksible i en sådan grad, at familierne kan få deres hverdag til at hænge sammen, og vel at mærke på den måde, som de nu ønsker, at den skal hænge sammen på. Det er selvfølgelig den liberale måde. Vi ser helt konkret, at de her institutioner, de for det første skal lægges sammen, så de bliver integreret. Det har vi startet lidt om. Så skal de blive meget større på sigt. Det nytter ikke noget at have de her små børnehaver og eller pasningstilbud, hvor måske er 10 eller 20 pladser, eller hvad det nu måtte være. Vi skal prøve at have samlet dem i nogle større enheder rundt omkring, fordi det giver de her stordriftsfordele og den fleksibilitet, der skal til, for at vi kan løse de her opgaver, også sådan på en økonomisk forsvarlig måde. Det er selvfølgelig et projekt, der ikke sådan løses sandsynligvis i den kommende 4-årige periode, men det er noget et projekt, vi kan tage hul på. Det Venstre så foreslår helt konkret, vi kan gøre for at afhjælpe problemerne her nu, det er at opføre nogle pavilloner omkring i byen, hvor der er mangel på institutionspladser. De kan opføres hurtigt, og de er som end fantastiske nok, når det er sådan en kortsigtet løsning, vi snakker om. Det er jo nødvendigt, må vi sige. Sådan på fritidshjemsfronten, jamen der har vi, der er det jo nu, borgerrepræsentationen er vedtaget, at vi skal have åbnet skolernes gymnastiksale for eksempel, sådan at offentligheden kan komme der og gøre, hvad de nu har lyst til at gøre i de her sale. Og en af pointerne her er jo netop, at der er utrolig mange muligheder for ligesom at gøre tingene anderledes, når vi snakker fritid også i en by som København. Det er klart, at det skal koordineres, men de små ting kan virkelig flytte et stort læs her, også for små penge. Fordi vi skal jo huske på, at det er jo ikke en velpolstret tegnedragt, vi fiser rundt med. Lad os slutte med at sige, at det er en fornøjelse at være her til aften. Det er en fornøjelse at være her som Venstres fremtid, og det er en fornøjelse at få lov til at sætte de andre partiers, og her jo måske først og fremmest Socialdemokratiets fortid på plads. Det er selvfølgelig altså rent konstruktivt.